Hej alle sammen, velkommen tilbage til Hinter Kaifek med kanalmedlemmer. I dagens episode skal vi ud og bruge en frygtelig masse penge. Og det er jeg jo ret glad ved. Men inden da skal vi lige bruge lidt penge på at fodre. Nå, jeg er ikke træt. Jeg vil gerne kunne fodre min hund. Det kunne jeg der. Sådan. Værsgo, Rosa. Der var lige en mundfuld mad. Bolden, den har jeg prøvet at samle op. Det kan jeg ikke. Det er også lige mig. Grunden til, at min traktor og min plov står lige nøjagtigt her midt i det hele, det er, at jeg vil ud pløje stort set hele natten, fordi min worker gjorde ikke et ret godt stykke arbejde i at pløje min mark, fordi hun turde ikke at køre ned igennem en plovfugle. Og det var så den plovfugle, jeg havde lavet. Det var mega ærgerligt. Så skal vi ikke sætte ploven et eller andet sted? Den kan jo sådan set godt tåle at stå udenfor, men jeg synes egentlig, at jeg gerne vil have den ind. Hvad er det her for noget? Ja, den kan egentlig godt stå herinde, tror jeg. Uden at stå hverken i vejen for mig eller nogen anden. Det er jo så et sjovt rum, det her. Hvor man kan køre ind her, og så er det en eller anden slags læseramp. Jeg ved ikke lige, hvorfor man vælger at gøre det, men det gør man. Nogle steder. Sådan, så kom ploven af. Så kan vi lige lukke. Selvom det er mega upraktisk at lukke herind til, fordi så kan jeg ikke finde min plov næste gang, jeg skal bruge den. Min traktor, den trænger faktisk til at blive vasket. Og jeg har ikke opdaget noget på gården endnu, hvor vi kan vaske vores traktor. Så det er jeg nok nødt til at have brugt nogle penge på. På et tidspunkt. Det bliver ikke lige nu. Det gør ikke noget, den er en lille smule beskidt. Det er jo, vi er jo på landet. Så det lever vi lige med. Den sætter vi herind, og der står vores dejlige Ferguson. Nu skal vi ned og købe en lidt større traktor, som jeg aldrig har kørt med i farming. Faktisk heller ikke i virkeligheden. Og jeg vælger jo selvfølgelig at gå derned. Og grunden til at vælge nogle lidt ældre og nogle lidt utraditionelle traktorer, det er fordi, at hvis der skal stemme som hver gang jeg skal købe en traktor, så kommer vi til at køre med Fendt og John Deere. Og det skal vi ikke. Vi skal selvfølgelig køre med alt muligt andet. Derfor har jeg valgt at købe en gammel Ursus. Og nu går jeg over og vælger at købe en anden gammel traktor. Jeg kan se, at Siki, han er ved inde at få repareret. Der står faktisk en højtryksrenser der. Vi kan da, nu når, vi kan da spørge, om han har nogen på lager lige om lidt. Men nu skal vi ind og købe en traktor. Jeg kan faktisk ikke lige huske, hvad kategori den ligger under. Jeg tror, den ligger her et eller andet sted. Det gør den også. Den der, den har jeg aldrig haft. Jeg har aldrig set den i farming før nu. Og det er ikke sikkert, det lige er alle, der synes, det er verdens fedeste traktor. Det behøver det heller ikke at være. Vi skal have den med frontlift, for den skal vi nemlig bruge lige med det samme. Så skal vi jo selvfølgelig have skærme på. Og vi skal have et lille luftfilter siddende. Jeg ved ikke, hvad kan man få mere? Man kan ikke rigtig få mere. Jeg synes, det ser ud som om, at rotoblinket deroppe ændrer sig, hver gang jeg trykker her. Nå, det kan være, at det er noget LED eller et eller andet. Og et luftfilter. Sådan. Og så skal vi have 145 heste har den, det er ikke nok. Den kan fås op til 190, og det er lige nøjagtigt det, vi skal bruge. Så forsvandt min forskærm. De kom der igen. Og vi sætter en GPS på. Hvad kan vi mere sætte på? Wheel setup. Wide tires. Og narrow tires, det er ikke så pænt. Vi sætter wide tires på. Vi skal have nogle ordentlige dæk. Det ser faktisk ud, som om de ikke er lige brede. Hvad står der? Der står 710-70-42. Det kan vi ikke se om på den her om. Nå, jeg håber, at det er det samme. Det er det. Sådan. Og den koster 114.250. Egentlig ikke mange penge for en traktor af den størrelse. Sådan. Så skal vi ind og lege maskineri i dag. Og det skal vi, fordi jeg var så uheldig at få en mark med roer. Så er jeg nødt til at lege den her. Den kan forhåbentlig spændes foran på min traktor. Det tror jeg, at den kan.
Wow, jeg er lige ved at trykke køb. Det skal vi ikke. Den koster 1122 lige. Det er faktisk ikke ret meget. Så må vi se, hvor vores nye... det var der, han. Mega godt. Det er vores Mark 11, der er roer på. Den er gødet rigtig meget, kan jeg se. Og det gør jo også, at... at vi får en hel masse ud af det. Den her traktor her, den sidder jeg simpelthen helt forkert i. Det var bedre. Lige at få rykket sædet. Jeg ved ikke, om ham her nede ved forhandleren, han er bare en ret lille gut. Jeg synes... Nej, jeg skal have den på den anden vej. Jeg kan egentlig også godt sætte den på om bag på, men så skulle jeg nok have haft sprøjthjul på. Det vil jeg ikke. Jeg vil køre fremad, fordi hvis det var meningen, at jeg skulle bakke rundt, så var jeg nok blevet født med øjne i nakken. Den kom på der. Og så hæver vi den, og så finder vi Mark 11. Jeg er lidt i tvivl om, hvor Mark 11 egentlig er henne. Men må det ikke, vi finder den på et tidspunkt? Jeg tror, vi skal ned forbi fårene et eller andet sted. Vi skal i hvert fald til venstre, kunne jeg lige se. Så det er ikke ned forbi fårene. Nu er det bare dernede, og den kan faktisk køre 41, den her traktor her. Det er lidt imponerende, fordi det er faktisk en ret gammel maskine. Og det går godt, og jeg sidder dejligt. Der er garanteret også en masse dejlig affjedring i den her traktor her. Og et eller andet uhyggeligt dyr midten af rattet, det er nok logoet for Same selvfølgelig. Eller Same, eller Sami, eller hvad med. Der er rigtig mange måder at udtale, hvad den her traktor hedder. Men den hedder S-A-M-E. Same. Same. Det ved jeg ikke, det er lige meget. Jeg kalder den Same. Det gjorde jeg også dengang jeg var dreng, for de fandtes nemlig, da jeg var dreng. Så de er faktisk mega gamle. Det derinde, det må være Animal Dealeren. Og så når vi kommer herom af, så skal vi ned ad en grusvej til højre. Og så finder vi det jo forhåbentlig. Hvis jeg kan finde den grusvej. Det håber jeg kan. Det kan godt være, jeg er nødt til bare lige pludselig at bremse. Jeg skulle komme lidt længere herhen af på højre hånd. Der er noget der. Og det er en grusvej. Det er det. Den tager vi. Så håber jeg, det er den rigtige. Så får vi også set lidt af mappet. Det er super flot map, faktisk. Og en grusvej, der heldigvis ikke er ret humpet. Hvilket jeg jo synes er mega dejligt. Er det ikke roer, det her? Det ligner roer. Og hvis det ikke er min mark, så vil det jo stå lige om lidt. Nu prøver vi lige at få den der hisset op. Og så prøver vi at sætte den ned. Og så skal vi se, om jeg kører alle roerne i stykker. Det gør jeg ikke. Nå, det troede jeg egentlig, jeg gjorde. Eller gør vi? Nej, vi kører ikke i stykker. Det var bare lige... Det er egentlig fordi, jeg skal se, når der er crop destruction på. Nu fik jeg ikke alle toppen af der. Det skulle jeg egentlig have haft. Når der er crop destruction på, så... kan den egentlig godt komme i tanke om at køre roerne ned, selvom man ikke har sprøjthjul på. Jeg kan faktisk ikke lige se, om jeg rammer kanten derude. Ikke en ret stor mark. Det er det ikke. Men det er dejligt. Og der er faktisk også lige en lille græsfårer hernede, som jeg kan vende på. Hvis jeg lige kører ud over det her. Og så skal jeg egentlig bare lige finde et sted herovre og køre op igen. Ej, der er ikke meget for, at det burde jeg måske nok lige have haft en lille smule bedre styr på. Jeg er nødt til at lave noget mere foran, når jeg kommer ned i den anden ende. Og så har jeg kørt 15 km i timen. Det synes jeg faktisk er super, super godt. Og det er jo ikke så tit, vi har roer, og jeg har faktisk ikke rigtig noget at bruge dem til. Så de skal jo sælges lige med det samme. Og så håber vi... Nej, jeg sælger dem jo først, når vi får en god pris. Og hvor mange det giver, det ved jeg faktisk ikke. Så må jeg jo køre dem hjem. Fordi roeroptagen har jeg heller ikke tænkt mig at købe. Den har jeg tænkt mig at lege, fordi det... Vi skal jo ikke have roer igen. Så er det måske lidt dumt at gå i gang med at bruge en frygtelig masse penge på at købe noget udstyr, som vi ikke får brug for. Det var overhovedet ikke der, jeg skulle have været op. Men det gør vi lige. Så laver vi noget bedre foran, når vi kommer op i den anden ende. Men jeg glæder mig super meget til at lave den her episode, fordi jeg elsker de her gamle maskiner. Og det håber jeg også, I gør dem, der sidder og kigger med. Jeg nyder faktisk
meget med at køre med dem her, end at køre med de der kæmpe store maskiner der. Men det er jo nok, fordi det har jeg aldrig selv gjort. Så derfor ligger det nogle gange lidt fjern for en at gøre det. Nu laver vi altså noget mere foran. Måske og egentlig ikke så meget for, at jeg skal køre og vende ude i foræret, men egentlig mere, fordi jeg skal, når jeg sætter aftopperen ned igen, så glemmer jeg ikke så meget, eller så er der ikke så meget helligdag, hvis man kan kalde det. Jeg plejer at kalde det helligdag. Det fik jeg jo altid at vide, det hed. Kører vi lige tre gange frem og tilbage her, og så gør vi lige det samme nede i den anden ende, og så må vi se, hvornår vi får de her roer her taget op. Men også spændende, fordi det plejer vi ikke at gøre. Så det er super godt. Der kommer naboen kørende ind i hans super dejlige majtaske. Se alle de helligdage, jeg laver hernede i foråret. Det er måske lidt dumt. Det kan også være lidt svært at se derude, hvor meget der egentlig er. Jeg tror måske lige at vende og så køre tilbage igen, for lige at få nogle af de der toppet af. Og i dag, der bruger man jo, har jeg hørt, faktisk stadigvæk roertop. Det er ikke sikkert, at man gør det på de helt store gårde. Men det gjorde vi jo dengang, jeg arbejdede på landet. Der toppede vi jo af med en grønhøster. Op i en vogn med aflæser, og så hen i en stak, som vi skulle jævne med en grev. Og hvis der er noget, der er tungt, så er det roertop, for det er så fuld af safter. Nærmest helt forfærdeligt, når man ikke er ret stærk. Og det har jeg aldrig rigtig været. Hvorfor er det lige den, der den ikke vil køre ned af den her, som jeg lige vælger, den skal køre ned af? Det her. Så skulle den egentlig gerne få det hele med. Det ser også ud til, den gør. Og naboen, han høster og høster. Vi skal faktisk også have høstet, men jeg har faktisk ikke meget tasker endnu. Så det skal jeg have fat i. Så selvom der står, at vi har 769.000, så vil der komme til at koste nogle penge i noget nyt og større udstyr, end det vi har nu. Også i kraft af, at vi ikke meget tasker har. Det skal vi selvfølgelig have. Nej, og når vi kørte og grønhøstede det her, så kørte vi det. Det blev grønhøstet op i noget, der blev kaldt en JL. Det blev kaldt, det hed en JF-vogn. Jeg tror, det var fordi firmaet hed JF. Og det var med bundkæder og med en aflæsser med kæde på. Og jeg ved ikke, om det var fordi, at man bare var dårlig til at vedligeholde maskiner dengang, eller om det bare blev slidt ret hurtigt. Men jeg kan finde på rigtig, rigtig mange ting, der er det værste i hele verden. Men at holde med et helt læs roertop med en sprung bundkæde, det er nok det tætteste, vi kommer på det værste i hele verden. Fordi så er det bare fat i en grev, og så er det bare med at skovle af, og det er det hele, der skal af. Fordi man aner ikke, hvor kæden den er sprunget hen, og hvis man er heldig at finde den, så skal man alligevel have skovlet så meget af, at man kan komme til at samle med at sætte nogle snore rundt om, og så trække, og så skal man egentlig banke dem sammen. Så fungerer det. Mega træls. Og i dag, der kører man nok med. Der var selvfølgelig også nogen, der toppet af i tipvognen. Det har jeg oprøvet i sådan en lille Torp side-tipvogn. Det var mega nemt. Han gjorde ikke så meget ud af, at det skulle jævne, så det skulle alt muligt. Det skulle bare ned i en stor stak, og så når det faldt sammen, så var det kun en tredjedel af den højde, det havde, da vi stakket det op. Så var det forøvet også med JF-vognen. Så en gang mere tilbage, så kan vi begynde at køre op og ned. Og jeg skal måske, afhængig af hvad prisen er på roerne, når vi får dem taget op, så skal jeg måske lige op og have fundet ud af, om de kan ligge derhjemme et sted. Vi kan selvfølgelig lægge dem ind i noget af det, jeg tror, der er, eller noget af det, der ligner sådan en silagesilo. Det er det faktisk overhovedet ikke. Vi har en ensilage-silo, og den er bræst sammen. Så hvis vi skal have en ensilage, så skal vi have den solgt, og så skal vi have købt den ny og have sat den lige nøjagtigt samme sted.
Det bliver noget bøvl at få ryddet op derude, men det er vi nødt til. Sådan, så kan jeg sådan set godt vende her. Jeg ved godt, det kommer til at gå ud over alle rorene. Dem burde man egentlig tage op, inden man gør alt sådan noget her. Og jeg kunne egentlig gøre det samtidig med, at jeg kørte der toppen af, men jeg synes, nu vil jeg lave det her to omgange. Det synes jeg giver lidt bedre mening for mig, når jeg nu sidder her. Så nu har han allerede en helt tankfuld korn derovre. Jeg tror, det kommer til at give mig et korn over ved naboen. Kommer en lille smule skæv for, men må det ikke det retter sig, når jeg lige trykker på den der. Det tror jeg, det gør. Jeg tror, den tager i fuld bredde 3 meter. Men for at jeg ikke skal sætte her og sludre og sludre i alt for længe, imens jeg kører og aftopper den mark her, så vil jeg lige top færdig i en fart. Og så ses vi om et øjeblik. Hvis jeg kan ramme det her uden og lave helligdage, så er jeg færdig. Lige om ganske få øjeblikke, og så kan vi køre op med. Det kunne vi. Så kan vi lige stands. Aftopperen derude, og så kan vi egentlig køre op til forhandler med den igen. For det har ikke taget så lang tid. Så det koster nok kun de der 1122, kunne jeg forestille mig. Som vi har givet for at lege den, fordi vi har ikke haft den i mere end en time. Når vi har haft den i mere end en in-game time. Det er ikke in-game timer, den tæller her. Så er det bare den vej her. Så har vi også prøvet at være nede på Mark 11. Det var mega dejligt. Nu skal vi hjem, og så skal vi... Når jeg alligevel er oppe og sætter den her oppe i forhandleren, så skal jeg ind og have fat i en harve. Fordi jeg fik jo faktisk pløjet den mark, der ikke var pløjet. Jeg var nødt til at pløje det hele om. Det var noget værd noget. Der gik rod i det, så den fik jeg lige styr på. Og nu køber jeg en harve, så vi også kan få den sået på et tidspunkt, når vi lige får tid til det. Men når vi så er færdige med det, så tror jeg måske, jeg skal om og i gang med at kigge på den ensilagesilo der. Hvad vi lige gør. Om det er bare at sælge og så købe en ny og sætte der, eller om der er mere i det. Det blev lidt spændende at se. Og kunne vi køre ind der til forhandleren? Det kunne vi have gjort. Wow, jeg stopper lige her og bakker lidt. Det vidste jeg faktisk ikke, man kunne. Og den sætter vi herinde i hans fine maskinhal. Ned med den der, og af med den. Og så skal jeg lige ud og huske at have den leveret tilbage. Så nu bakker lidt herover. Og så gå ind og kigge på en harve, som egentlig heller ikke skal være alt for stor. Det skal jo gerne være, så vi kan trække det. Men det bliver jo nok en harve. Det var faktisk en halv time brugt den faktisk. Det bliver nok en harve, som kun den traktor, der kan trække. Fordi vi skal jo ikke bare have en harve, der er 3 meter. Jeg har jo lige at finde nogle stykker. Og vi har faktisk en der. Der er 7,8 meter. Og så har vi... Den der på 5 meter, den kræver 190 heste. Det var der også. Hvad er forskellen mon på den der og så den der? Anden prisen. AK 1500, det er en vægt. Jeg tror, jeg går efter den store her. Den fylder ikke ret meget, når den sidder bag på traktoren, og så er den faktisk næsten 2 meter bredere end den anden. Og den kræver kun 150 heste. Så skal vi over og se, om vi kan løfte den uden at sætte en vægt på fra Agco Company. Vi ser, står der egentlig nu 190 herude, eller hvad gør der? Nej, det gør der ikke. Nå, det er også lige meget. Den har i hvert fald 190 heste nu. Det skulle den meget gerne have, altså en snydt. Jeg er helt vild med de forskellige maskiner her. De har forskellige lyde.
Så nu blev det jo testet ret hurtigt, om den er for let i forhånd. Det synes jeg ikke, den var. Den skal vi have med hjem. Og der kommer ingen. Og så skal vi ind her. Så kører vi egentlig bare den vej herop, tror jeg. Vi skal om til den silo, der er lige har kigget og har givet bud på, hvad vi lige gør. Wow, den er tung. Jeg skulle have købt den vægt. Den er faktisk rimelig tung. Den silo der. Jeg ved ikke, om man bare kan gå ind og... Ej, det er lidt skuffet over, at den ikke kan bære den uden frontvægt. Det ser faktisk godt ud, sådan som den holder der. Det er faktisk mega godt. Så, nå, vi skal ikke kigge mere på traktor, vi skal kigge på det her. The bunker silo is broken. Achtung! Og hvor gør vi det henne? Det gør vi herinde, og så gør vi det garage, og så bladrer vi lige igennem det hele, og så må vi se. Slipt. Kaput! Jeg kan få 249 øje for den. Det var faktisk ikke så meget. Jeg prøver at sælge den. Ej, jeg prøver lige gennem mit spil inden. Det er en god idé, nogle gange. Lige at save game. Sådan. Så kan vi prøve at gå ind og sælge noget, der er kaput. Kaput, det er jo tysk. Så tak for de 249. Det er faktisk egentlig billigt, fordi normalt lige så koster det kassen at få sådan noget væk. Nu er jeg spændt på, om jeg kan finde en, der kan være her. Ellers så må jeg jo... Og at den ikke koster spidsen af en jet, ja. Det er vi nødt til at gå ind og kigge på. Og siloer. Der må være nogen hernede i bunden. Ah, der er... Ja, 10.000, ja. Ej, det var faktisk ikke så meget. Den prøver vi lige at... Se, om vi kan få til at være heromme. Så er nok nødt til at zoome lidt ind, så jeg også overhovedet kan se, hvad jeg laver. Og om jeg vender den rigtigt. Vi prøver at sætte den der. Og så må vi se. Jeg mente ellers, man kunne... change, left control og Q og E. Det synes jeg lige, jeg har gjort. Det skete der ingenting ved. Det synes jeg heller ikke, det gjorde der. Ej. Jeg kan ikke se nogen forskel nogen steder. Jeg prøver at sætte den der. Og så må vi ned og kigge på det. Åh, den står jo flot til kanten. Det synes jeg faktisk, det var godt lavet. Det er mega godt, hvis det er meningen, den skulle være her, at man så ikke... lige lidt fra der, og... Ja, super godt. Nå, det var en ny silo. Nu er jeg klar til... Når vi engang får noget ensilage. Det får vi nemlig. Fordi vi har noget majs... som jeg skal have snittet. Jeg er nok nødt til at lege en til at hjælpe med at snitte. Og så den mark, vi kører ned og går i gang med at harve nu, den har jeg faktisk påtænkt mig, at jeg sår græs i. Vi kommer til at skal bruge en frygtelig masse græs. Så folder vi lige harven ud om. Det tog lidt tid. Ej, den ser også voldsomt stor ud. Det kan godt være, at... jeg har ikke lige synes, at traktoren den så stor nok ud, men det er jo nok klar nok. Så må vi se, om det nok kan trække den. Det kan den faktisk fint. Fordi med den såmaskine, som vi skal have, der er vi nødt til at harve inden. Og jeg burde måske nok have... kørt den anden vej, men det er lige meget. Det her over, jeg synes, der er mest jævn. Og det er jo klart, at vi lige kører den vej. Men det er selvfølgelig en hav, der kræver en frygtelig masse hestekræfter. Så jeg er glad for, at vi købte en stor traktor, og vi fik den opgraderet med hestekræfterne. Så kan vi lige se lidt herudefra, mens jeg kører og haver. Og så kan jeg jo lige sætte en GPS op. Hvis jeg kan det. Nu skal jeg jo lige huske, at jeg skal lave forager til sidst. Det kan jeg sagtens glemme.
der kommer nok den der lille trekant der, og den er faktisk en lille smule dum. Men hvis jeg nu laver en GPS og sigter den vej der, så tror jeg måske, det kommer til at gå. Det prøver jeg i hvert fald. Så overlapper jeg godt nok en hel masse, men det er der ikke noget at gøre ved lige nu. Det er kun første gang, vi kører her. Sådan, så fik vi GPS'en slået til. Sig mig, kører vi og laver hjulspind? Skulle vi have haft nogle vægtige? Det gør vi. Skulle have haft en masse vægt i hjulene i stedet for. Eller en frontvægt. Ja, liftarmene foran, de kører faktisk ikke ret langt over jorden. Men de kan jo nok ikke hæves, uden der er en eller anden maskine på den. Så kan vi bakke herover, så kan vi nemlig lige nøjagtigt springe en enkelt omgang over. Det vil den så ikke. Den vil herover. Det er jo lige meget. Ellers så har jeg lige valgt at tage hver anden gang op og ned. Så har det faktisk været passet fint med, når man kommer over den ene side. Så skal man halvfærdig, og så skal man ikke rejse skarpt ned i enderne. Det ville have været super nemt. Men den her hav her, den pløje, den hav, den her, nej, Rose, vi spoler lige tilbage. Den her mark her. Den har jo jeg selvfølgelig lige færdig. Og så sætter jeg lige noget musik på. Og så laver jeg en timelapse ud af det. Og så ses vi, når jeg er ved at være færdig. We'll be right back.
Så som I kan se, så mangler vi kun lige en lille bitte stribe herover, og der kunne jeg nok lige netop ikke gabe helt over, så det er jeg nødt til lige at bakke op og tage. Fordi når det nu skal være en græsmark det her, så vil jeg helst have, at der ikke er nogen helligdag til at starte med i hvert fald. Helligdagen skal jeg nok lave, når jeg går i gang med at slå det. Så det kan vi være helt roligt. Det er en ting, der er helt sikkert her i spil, det er, at helligdag, det er lige mig. Nu tror jeg, at vi har det hele. Så kan vi hæve den, og vi kan pakke den sammen. Nu har vi et flot såbed til, når vi får købt en såmaskine og noget såsæd. Og det skal vi jo have. Og vi har også en mark, der trænger til at blive høstet. Eller ikke høstet, det trænger den ikke til, fordi vi kan jo lige så godt snitte den, og det er det, vi gør, fordi nu har vi en silo. Men om det lige bliver i næste episode, det tør jeg ikke sige. Fordi nu har vi en mark, der skal sås, og vi har en mark, der skal snittes. Og vi har nogle forskellige ting. Hvor skal vi nu sætte den her? Den kan vi... den kan vi da måske sætte hernede bagved. Vi må kunne komme ind hernede et eller andet sted. Så det prøver vi. Det ser ud til, at vi kan. Her kan den jo faktisk fint stå ind, indtil vi finder et andet sted. Hvis den skal have et andet sted, det er jo ikke sikkert. Det kan være, det er rigtig fint derinde. Hvis den kan gå ind. Det kan den ikke. Nej, det ser jo også helt tosset ud, det der. Nå, vi prøver, og så må jeg jo lige sætte den en lille smule ned dernede. For at få den helt. Nu skal jeg jo bare gå udenom mit tag, så jeg ikke ødelægger det. Så bliver det spændende. Man kan gå ind, hvis jeg lige sætter den lidt ned. Jeg kunne den faktisk lige nøjagtigt. Det var faktisk rimelig godt. Så ud, og så skal vi lige have lukket porten. Og den lukker hurtigt, så er det med at passe på, så man ikke får en på næse. Tre traktorer. Vi har to låger deromme. Det er lidt upassende. Men så må vi jo lige bytte lidt rundt på det. Jeg vil lige have den vogn, der er flyttet. For den står altså meget dumt lige der. Så den tror jeg egentlig, at jeg kører lidt frem. Og så kan jeg egentlig bare bakke den ind. Her håber jeg. Det går bare, at jeg skulle have været noget længere frem. Nu kan jeg ikke se noget for den stolpe der. Det går ikke, det der. Nu gør det. Og hvis jeg sætter den helt over til siden, så kan der måske være en maskine mere herinde. Den kan stå lige der. Og så om. Så må vi lige se, om vi skal have købt en vasker. Og hvor den eventuelt skal være henne. Og det bliver jo nok omme på mødningspladsen et eller andet sted. Er det ikke mest praktisk at have en vasker stående deromme? Så hvis nu flytter den her en lille bitte smule. Herover i det hjørne derovre. Og stiller det, så der er ryddet en lille smule op. Så kan det være, at alle tre traktorer kan være herinde. Og hvis det bliver for bøvlet at få det til at være her, så finder jeg selvfølgelig et andet sted. Ej, det kan sagtens være her. Selvom den her, den er faktisk noget større. Kan nemt stå herover. Så har vi også en traktorpark. Om vi skal have flere, det ved jeg ikke. Det kommer an, om vi har noget at bruge dem til. Nu kan vi lukke derinde. Bum. Vi kan jo egentlig bare gå ind og se, om vi har en vasker. Det tror jeg ikke, vi har. Men så har vi da gjort noget for det. Hvad er det der? Det er fertilizer og herbicide. Hundehus og alverdens ting, og så er ingen vasker. Det må vi lige se på. Det er nok mest praktisk, at den står herom et eller andet sted. Jeg ved ikke, om den kan stå her ved siden af gyllepumpen. Det ligner græs. Ufordøjet mad. Og
her måske. Jeg prøver at gå ind og se, om vi kan finde en... Vi køber bare sådan en standard vasker. Altid bøvl med at finde ud af, hvor jeg skal sætte det henne. Jeg vil gerne have den til at stå så langt herinde som muligt. Ja, det blev der. Lige nøjagtigt, om jeg håndtaget herude, så er der heller ikke ret langt med vandslangen derhen til. Skal vi ikke finde et eller andet? Vi kan da se, om den virker. Og vi kan lige rende om og hente noget, der er beskidt. Så kan vi lige... Den her, den kan vi jo lige prøve. Ej, den var ikke ret beskidt. Det er vores Ursus. Det kunne jo godt være, at jeg måske har placeret den et eller andet helt forkert sted. Det håber jeg ikke. Det eneste forkerte ved det, det er egentlig, når jeg lige tænker mig om, fordi selvfølgelig står den jo forkert, det er, at jeg skal udenom traktoren. Fordi jeg hopper altid ud over i den side derovre. Det her, det er mega godt. Det kan ikke blive bedre. Se, man allerede slid på den. Sådan. Så kan vi godt køre den om igen. Og så er min plan jo selvfølgelig, at vi skal have sået vores græs, og vi skal have gødet nogle marker. Og jeg ved ikke, om jeg skal tage den lille græsmark, jeg har nu, og så pløje den op. Eller om jeg lige skal vente ind til græsset er kommet på den anden. Det tror jeg måske, det er en god idé. Men derfor kan vi jo selvfølgelig køre over og gøde den. Fordi jeg tror slet ikke, der er noget gødning overhovedet på noget som helst af det der. Den skal egentlig også have lime. Det skulle jeg have haft en givet inden. Det er flot. Vi skal have en kalkspreder. Ja, det skal vi. Nå, det må vi finde ud af. Men det blev ikke i den her episode, vi finder ud af det. Vi har rigtig mange opgaver. Vi har rigtig mange maskiner, vi skal købe. Vi skal have tjent en frygtelig masse penge. Det bliver i forhåbentlig en hel del andre episoder. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.